I England stiger befolkningstilvæksten fra år 1750 til 1800-tallet ekstremt meget, og det eskalerer sig fuldstændig fra 1800-tallet op til 1900-tallet. Og det gjorde altså, at der var behov for mere mad, og det krævede ret meget af landbruget, ligesom blev effektiviseret, og det var her enclosure-bevægelsen ligesom sådan for alvor eskaleret. Før i tiden var, altså enclosure-bevægelsen startede sådan lidt i 1500-tallet, men der var kun sådan 4-5% af befolkningen, der kørte med det, landbruget rettere. Og det eskalerede så først her i 1800-tallet, fordi der brug for den her mad. Og det byggede ret meget på oplysningsfilosofernes idé om rationalisering. Det, der bliver tegnet her, er et landsbysamfund. Som I kan se, er alle husene samlet ind i midten med markerne ude rundt om. Markerne er delt ind i af mange små stykker, som så er delt ud mellem de forskellige husstande. Der er 3 former for afgrøder, som bliver dyrket på disse marker. Det kaldes trevangsbrug. Et af afgrøderne er brak, og hver mark skal lægge brak hver 3. år. Det formindskede selvfølgelig også udbyttet af de forskellige marker, eftersom hver 3. år kom der ikke noget, som landsbyen kunne bruge. På grund af, at landsbyen skulle holde trevangsbrug, så samledes hele landsbysamfundet om at dele alle markernes afgrøder, når de blev høstet, så ingen blev glemt. Det var ikke spor effektivt, og derfor blev det så også senere hen ændret til enclosure-bevægelsen. For at optimere udbyttet fra gårdene, blev det nu i stedet for enclosure-systemet. Det er, hvor en enkelt gård har større marker uden om sig. Gårdene blev altså flyttet væk fra hinanden. Gårdene bliver altså spredt ud, og markerne indhegnet, og derfor også enclosure, det engelske ord. Der blev også indført noget anderledes sædskifte i forhold til den gamle sædskifte var trevangsbrug, bliver det nu 7 afgrøder, man kan så, hvoraf et af dem er kløver, som er meget vigtigt, fordi det også lader jorden få hvile, så det ikke bliver udpint. Derfor skulle markerne heller ikke ligge brak så ofte, og maks hver 7. til 8. år. Udover det enclosure-system og det sædskifte, så kom der også meget mere effektiv gødning til, som gjorde det hele meget bedre og større udbytte. Der er stor uvished om, hvornår England egentlig bliver afhængig af import af mad. Men det sådan går lidt fra 1790 til 1800, starten af 1800-tallet. Og det skete som i takt med, at befolkningstilvæksten stiger på grund af forhøjede levevilkår, og det her med den her urbanisering med, at folk flytter i stigende grad ind til byen, så der ikke er så mange til at dyrke landbrug. Og stop!